Og hvad er så mere nærliggende, Anders? En Leif, han skal have lov at ofre en tyr. Jeg vil jo meget gerne takke for den her gave. Der er bare lige det. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal bruge den til. Fordi jeg ved jo, der er en kunde i Danmark, der har købt den her anden firma. Og givet mange 10.000 kroner sædler for den. For at må erfare, at den kan ikke synes, den kan ikke godkendes. Den er faktisk lige til at køre i havnen. Og nu har jeg det jo sådan. Jeg bringer jo ikke folk til skade. Og det er sikkert, det er jo kun godt nok. Så den her, den kan jo sådan set ikke leve mere, for den kan ikke bruges til noget. Og når den ikke kan bruges til noget, så er der ingen grund til at fodre mere på den. Men til den kunde i Danmark, der har købt den, det er jeg sgu ked af. Men nu laver vi jo en lille film her til YouTube, så ved folk jo nok, hvor de skal gå hen, hvis de skal have en rodeo-tyr. Den her, den er simpelthen nødt til at dø. Det kan ikke være anderledes, og jeg er ikke dyremishandler. Så vi slår den lige for panden først, så den dør. Ej! Fyrbund! Så er der ingen kunder, der kommer til skade på den her tyr. Men husk nu at lege en rigtig tyr, når I skal have en. Aldrig noget kineser mis. Andre, når du prøver, værsgo. Der kommer jeg. Er det ikke en dejlig dag? Og så koster kun 50 øre at komme til første dag. Thank you.
Når hovedet er skilt, så er sådan død. Nej, det er sgu fanden på det der. Leif, nu kan du tage mørvaren fra. Vi tager lige nødstoppet. Ja, prøv lige. Det er aldrig for dyrt. Husk, køb en rigtig syre, i stedet for det kinesiske.